Uffe, hvad laver du? Jeg er ved at markere op der, hvor vi skal have loftudtag. For inden det her arbejde, så har vi lige været op på loftet og måle, hvor er spærrene, som løber i den her retning. Så vi ikke sætter et loftudtag lige op i et spær. Så vi har målt ud, hvor de er fordelt heroppe. Så sætter vi mærker af, ud fra hvordan synes vi, det skal se ud, og refererer det med vores skitse over spærrene, så vi kan verificere, at alle loftudtag de sidder korrekt. Mm. Første spær det sidder mellem 10 og jeg tror, det hedder 22 cm deroppe, så vi har sagt, at vi skal i hvert fald ud i 30 cm, hvilket passer meget godt overens med en bordplade, som er 61, men altså cirka 60. Så lampen kommer til at hænge cirka midt over bordpladen, når vi hænger den op. Så det er sådan ligesom tankerne bag det. Mm. Yes, vi er i gang med at filme. Der er pudset loft under. Hej Uffe. Hej. Hvad laver du? Jeg spartler med en rullespartle. Og det bliver faktisk meget fortrinligt. Hmm? Det er en speciel spartletype, som er, ifølge det der står på bøkken, så har den en helt speciel konsistens. Det synes jeg nu ikke nødvendigt, hvis jeg er sandheden. Men det er meget nemt at påføre i et ret jævnt lag. Det er sådan en helt almindelig langhåret malerulle, som jeg lige havde i kassen. Så er der lige sat spartelhjern op, kan man se. Så ikke at der kommer en lidt bulderbass og slår hul på det en gang. Så er det bedre, at de slår hul på sig selv. Jeg har lige anlagt et dejligt lag. Spartel, jeg ved ikke, hvad det er. Blatter det på med malerullen. Så tager jeg lige og kører kanten af, så det lige bliver trukket helt til. Og ellers så skal man sådan set bare lige glat, og så har vi lige nogle huller, der skal fyldes. Lige så her. Så det hopper jeg lige på med her. Se, nu skal der jo sådan set være en ovn herovre foran, så det behøver ikke at være nogle andre tavle, men ja, man må godt lave det pænt, selvom det ikke altid skal ses. Nu piller du ud der. Lidt tapet, som vi næsten har fået med fri. Ja, hejsa. Det er længe siden efterhånden. Vi er ikke stoppet med at lave noget, vi har bare ikke haft filmet i noget tid. Der er sket lidt i mellemtiden. Vi har fået spartlet vægge, som man måske kan se bag mig. Det er sådan lidt dejligt skjoldet, vi har brugt nogle forskellige spartletyper. Det får jeg altså en video om, for det findes der 300 videoer på YouTube i forvejen om, hvordan man gør det. Så det sprang vi lidt elegant over. Vi er sådan ved de sidste finishing touches, hvor vi lige render og eftersparkler bitte små fejl her, som der kommer. I hvert fald, når man er så lidt professionel som vi er, så kommer der lidt fejl i. Det er vi ved at følge efter. Jeg
er lige gået i gang med at male loftet, fordi det er vi også nået til faktisk, at vi skal have det i gang. Ja, så der sker ting. Vi har lidt i gang over på vores skorsten, som var meget svær, eller hvad skal man sige, der skulle meget spejl på for at den det lige. Vi har sat et par spartelhjørner op her, hvor der så bare er spartlet henover, og det er ved at blive pænt. Jeg tænker, vi er næsten på sidste omgang nu, så det er fedt. Mm. Lille setback, det er, at vi havde købt en hurtig, billig loftmaling, for det skal ikke være det permanente loft det her, men bare lige for at få noget lys herinde. Så har vi klasket den på loftet, og det der så sker, det er, at det slår sgu igennem med sådan en gulbrun farve, som man kan se især herinde. Så det er vi lige nødt til at stoppe med, og så tror jeg, at vi skal have en spærrekroner på. Så forsegler det gamle, og så kan vi male loftmaling uden på det nye. Det er sådan, det er indimellem. Vi er i gang med at få rullet anden gang spærregrunder på. Hvis man filmer op i loftet, så kan man se her, hvor jeg lige har været. Og der, hvor vi malede spærregrunder på i går, at der er stadigvæk en lille smule gennemslag. Det håber vi, at det så stopper her i anden omgang. Nu havde vi alligevel købt to bøtter, så nu smider vi to bøtter på. Men med det projektet, så kan det være, at man skal bruge det mindre maling topcoat i sidste ende. Så det er vi i gang med. Er det for neglelagt, du kaster noget topcoat? Det er fra både. Nej, tak. Som man kan se, så har vi også fået sat vand op. Vi fik hjælp af en VVS'er, fordi sådan noget drikkevand, altså brugsvand, Det skal man lige vide, hvad man laver, så tingene de bliver koblet rigtigt sammen og på en rigtig streng og sådan noget. Vi har også fået lavet en cirkulationskreds, så nu skal vi ikke vente et minut på at få varmt vand i køkkenet. Nu får vi det inden for 15-20 sekunder. Så det er fedt, både for komfort, eller hvad skal man sige, som malighed, og selvfølgelig for vandforbrug, at vi ikke bare smadrer fantastisk postvand direkte i afløbet. Så det sidder her, hvor vasken den skal være, og så er det selvfølgelig trukket nede i kælderen alt sammen, og er blevet en rigtig nydelig installation. Så det er også helt fantastisk. Vi skal til at male vores køkken. Yes. Og vi har sådan et lækkert sprøjtemaleanlæg fra Wagner, tror jeg det hedder. Det virker jo meget godt. Men for at man kan sprøjtemale, så skal malingen lige tyndes lidt op. Den her specifikke vægmaling, det er vandbaseret, så den skal bare lige tyndes med vand. Det er egentlig ret enkelt. Og jeg tager den totalt på shooteren. Jeg har set nogle videoer, andre videoer på YouTube. Der er ikke noget link her eller her. Bare ærgerligt, men hvor der stod, at konsistensen, eller de sagde, at konsistensen skulle være lidt ligesom fløde, når man skal sprøjte. Prøv derfra. Det er simpelthen mit bedste tip. Så. Føles ligesom fløde. Det føles lidt tykkere end fløde, vil jeg sige. Ja. Den får lige en squeeze mere. Men det skal jo heller ikke være så tyndt, så det flyder af væggene. Og man kan regulere rimelig meget på
luftstyrke og mængde af maling og alting, så altså, ja, som sagt, prøver jeg frem, men ja, det der, det er meget godt. Det synes jeg er meget godt. Sådan der. Når vi så har lukket den her, og får den i en sidste shaker. Sådan der. Så er vi klar. Så skal vi bare lige have åndedrætsværn og høreværn på. Mm.